Ja, god aften og velkommen til Videnskabsnotterne her på station 10. I aften der skal vi lege med røg, så hør godt efter børn. I kan måske lære noget. Til dette forsøg har jeg lavet en cylinder, som jeg har fyldt med en specielt meget giftig væske. Og jeg har lavet nogle små pasteller til at komme ned i denne syrevæske. Og det skulle så fremkalde røg. Og det skal lige siges, do not try this at home. Fordi det er et meget farligt forsøg. Fra man kommer disse pasteller i, til røgen kommer, går der præcis 10 sekunder. Så nu er de i. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Action! Her der ryger derude i styrene. Det bliver ved. Man skal passe på. Og nu kommer den tredje pastel, og det er en meget lang pastel. Som det der ryger. Og derfor prøv aldrig det her derhjemme. Sikkert der er noget svineri, det laver. Så er der nogle røgpastiller.